Vi står foran dette bogforlag, hvor vi har fået til opgave af, hvordan man udtaler navnet. Lad os komme i gang. Hej, undskyld, må jeg stille dig et hurtigt spørgsmål? Hvordan tror du, man udtaler det her navn? Afart. Ja, det var egentlig bare spørgsmålet. Okay, tak for det. I lige måde. Hej, må jeg spørge dig et hurtigt spørgsmål? Du tager det meget hurtigt. Meget hurtigt. Hvordan tror du, man udtaler det her? AFR? Ja, jamen, jo tak. Det var egentlig bare det. Ja. Eller af? Nej, ja, jeg holder fast i mit første svar. Hvordan tror I, man udtaler det her? Afart. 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 Ja, helt korrekt. Det tog mig lang tid at tænke over det. Ja, folk, de har jo styr på det. Ja, men altså, det er jo godt. Vi er jo til at fejle fuldstændig. Det er ikke så godt, fordi folk er så korrekte. Ja. Hej, undskyld. Må jeg godt stille et spørgsmål? Okay da, fint. F8. Ja? Ja. Det er da et bud, kan man sige. Jo, tak for det. Ja, ja, ingen problem. F*** dig. Du må have en god dag. Okay, det var det bedste svar, vi har fået indtil videre. Ja, det vil jeg sige. Ja. Bare hvordan du tror, man vil udtale det her. Afart. Afart. Ja, ja, det er et bud, kan man sige. Du skal bare sige tak for svaret, ikke? Og det der bud, kan man sige. Okay, det er tak synd. Du gør dem bange. Jeg synes, det er ret sjovt. Hej, må jeg spørge et hurtigt spørgsmål? Ja. Det er egentlig bare, hvordan du tror, man vil udtale det her. Afart. Jo. Afart. Tak for svaret. Ja, tusind tak. Det er Afart udtalelsen. Skal det det? Ja. Og det nej, ja, hvis jeg så det i et, jo, det så vil jeg sige Afart med det samme. Okay. Jeg tror, det er to ord. Afart. Men det giver jeg ikke. Det så ud slet ikke. Hvordan vil du tro det? Nå, nu er det nå, der står også Afart. Ja. Tak for svaret. Bare hvordan du vil tro, man vil udtale det her. AFART. En affære? Eller affare? Ja. Eller... ja, Afart. Afart. Ja. Tusind tak. Tak for svaret. Rigtig god. Ja. Så vi fandt ikke helt ud af, hvordan man sagde det korrekt. Men altså... så vidt jeg ved, så er det afart. And it's not afart. Ha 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 ha.